Ja, men det hedder Brastrup på lørdag i første træningskamp i år. I har lidt godt kendskab til dem fra noget turneringskampe for omkring cirka et år siden. Hvad bliver det for en kamp denne gang? Jamen, spændende kamp. Vi har haft en del test her, og opstarten den er rigtig hård. Det er den i hvert fald for mig. Jeg har fået en del kilo på, men det er ikke nogen hemmelighed. Så det bliver sgu hårdt, men det bliver sgu også sjovt for at lige se, hvor vi står henne. Konditionsmæssigt, men samtidig også vores spillesmæssigt. For den tilskuer, der måske overvejer at komme ud og se kampen, kan man forvente lidt en kamp, som I havde nede i Brastrup, hvor I er foran 2-0 turneringskamp for et års tid siden, og kommer bagud 3-2 og ender med at vinde den 4-3. Jeg kan garantere dig for, at alle dem, der har lyst til at komme ud og se os og spille, jamen de skal nok få noget for, ikke for pengene, men få noget live herude. Vi går til den, og vi havde at tabe. Det blev en sgu en hård kamp, for det er også nogle fysisk stærke gutter. Så jeg glæder mig utrolig meget, men det skal ikke være nervepigerne, ligesom sidste gang. Den skal vi bare lukke hurtigst muligt, for det var fandme træls. Det burde være stedet. Jeg tror 2-0. Sepp, han holder clean sheet, og jeg scorer en, og jeg tror, min marker Iset, han scorer den anden. Tak for det. Selv tak.